Vi skal her kigge på eksamensopgaven fra august 2021, opgave 11. Og det er altså den her type standard Lagrange partiel differentieringsopgaver, som altså kommer i, hvad hedder det, i stort set alle sæt. Problemet er lidt, vi skal bruge lidt svære teknikker, samtidig med, at vi skal forholde os til noget tekst, noget økonomitekst, som måske er lidt ukendt for mange. Så derfor er det en relativt kompleks opgavetype. Men hvad hedder det, hvis vi bare stille og roligt, jo flere gange vi øver os på det, jo lettere bliver det. Og det er meget af den samme algoritme, der kører igen og igen. Så det er lidt af nogle type opgaver, faktisk vil jeg kalde dem. Selvom de godt kan have lidt forskellige vinkler. I den her har vi en efterspørgsel. Det er noget med en producerer og sælger mundbind. Dejligt. Og for modellen CCIR, det er den ene model her, gælder der en efterspørgsel, der ser sådan her ud. Så prisen er lige med 12 minus 0,05x. Og så har vi den anden type mundbind der, det hedder 10 minus 0,02y. Så det er hvor, og vi læser ikke også, ikke, at det er den daglige afsætning. Så kan vi vide, hvad vi skal gøre hernede. Vi får at vide, at de variable enhedsomkostninger, det koster altså 2 kroner at producere en af de her mundbind her. Så hvordan? Det vi skal skrive, det er, at vi skal finde dækningsbidraget. Og så det vi gør, det er forholdsvis enkelt, nu skal I se, fordi det kan vi gøre på flere måder. Det er også en mindstekravsopgave, så det kan vi sagtens finde ud af. Vi går straks i gang. Og I kan se her, at vi har altså fået at vide her, at det hele det koster 2 kroner stykket, både på x og y. Så det første, vi skal finde, det er, at vi skal finde omsætningen. Det er jo let nok at finde omsætningen, fordi det er jo bare gange x her og gange y her. Så har vi, men hvis vi gør på den ene side af lighedstegnet, så skal vi også gøre på den anden side af lighedstegnet. Sådan her. Og så derfor har vi nu omsætningsfunktionen for de to varer. Det vil sige, at omsætningen her bliver 12x minus 0,05x i anden. Og her bliver det 10y minus 0,02y i anden. Og det ser vi straks, at det er parabler, vi har her. Og måske, nogle af jer kan huske, at jeg har i hvert fald undervist i det nogle gange, det er, at når vi har sådan to, det vi kalder monopolmarkeder, der er i hvert fald monopolistisk konkurrencemarked, hvor der er nogle monopolkraft, altså hvor efterspørgselskurven ser sådan her ud på begge de her to varer her, i den her retning her, så vil vi ende op i noget ellipsehaløjsa. Hvorimod, hvis den så ligger flad ned her, så ender vi ud i, hvor den, så bliver det en, hvis den ene af dem, den ser sådan her ud her, så ender vi op i en, hvad hedder det, i en parabel. Hvis de begge to er fuldstændig ens her, altså hvis nu den her hed 10 minus 0,02x, ligesom den der, så vil det, den blive en cirkel, den niveaukurve, vi nu finder. Det vi skal gøre her, det er, at vi skal finde her en niveaukurve for dækningsbidraget. Så nu skal vi huske, at dækningsbidraget, hvordan er nu defineret? Det står der også i opgaven, hvis vi er i tvivl. Så står der vist nok, det samlede dækningsbidrag, der står her, hvordan det kan bestemmes. Så egentlig skal vi bare plaske det her ind. Og, men lad os lige gå tilbage og kigge på det. Dækningsbidrag, det er min omsætning, helt generelt, minus mine omkostninger. Og så, som vi kan se her, ikke også, ikke? Så hvis vi skriver det op, så er min dækningsbidrag på x, y, altså lige med min omsætning, skriver jeg lige minus 0,05x først her, plus 12x, og så har vi omsætningen på y, det er minus 0,02y i anden, minus 10y, og det skal jeg jo trække mine omkostninger fra, og det vil altså sige, at det koster mig 2 kroner at producere 1x, og det koster mig 2 kroner at producere 1y. Så jeg trækker minus 2x og minus 2y fra. Så hvis jeg producerer 1000 y, så kommer det til at koste mig 2000 kroner her på y'erne. Så det giver også god mening. Og der kan vi se, at vi kan trække lidt sammen på det. Det er det, han gør der i formlen der på. Se her, vi har nu en fin niveaukurve her. Og minus 0,05x i anden. Vi trækker det sammen på det. Minus 0,02y i anden. Og så har vi minus 2x der, så giver det plus 10x. Og så får vi her plus, hvad får vi så, minus, det skulle selvfølgelig have stået plus 10y, og så får vi plus 8y, sådan der. Så
Den er klaret her. Det er faktisk opgave 1, som vi har der. Og så det er vores dækningsbidragsfunktion, som i virkeligheden er sådan en niveaukurve. Og vi kan jo prøve at se, hvor hvis vi partielt differentierer den her og sætter dem lige med 0, så vil vi finde centrum af den her ellipse. Men vi kan tydeligt se her, at det er en ellipse. Og hvordan kan vi se det? Ja, det kan vi vel se ved at tegne den ind. Sådan her. Minus 0,05 x i anden. Minus 0,02 y i anden. Plus 10 x plus 8 y. Sådan her. Men det skal være lige med et eller andet, for vi kan få en ellipse ud af det. Sådan her. Så ja, måske lige sådan. Sådan her, måske et eller andet sted 2. Det kan være, det bliver lidt for meget. Men hvis jeg nu bare trykker på 100 her, så ser det ser godt nok ikke ud til at være en ellipse, men jeg skal nok scrolle lidt ud her. Så ser det godt nok sådan ud, var. Så begynder det at blive lidt af en ellipse. Vi kan se, hvordan. Nej, hvor den fin var. Og så har vi ellipsen, der ligger her. Så det vil sige, langs den her ellipse her, jamen der tjener jeg altså den nette sum af 100 kroner. Ja, det er en meget stor ellipse. Så vi kan prøve at se, vi kan prøve at lave den om til, hvad skal vi sige, lave den om til 300 kroner. Og så kan vi se, så bliver den begynder at blive noget mindre ellipsen, ikke også, ikke? Og det er jo fordi, at vi har det stationære punkt, hvis vi partielt differentieret. Det vil sige, at centrum i ellipsen i det her tilfælde her, og vi kan næsten se, at centrum, det er det der punkt, der ligger lige præcis der. Hvad hedder det? Er det simpelthen her, hvor vi har en absolut maksimale indtjening her? Og det kan jeg lige så godt lige vise her, når vi er ved det, bare for at vise jer, at det kan vi selvfølgelig godt finde ved hjælp af partiel differentiering. Det skal vi ikke gøre i opgaven, men det skal vi så godt nok alligevel et eller andet sted, fordi at vi skal i gang med noget Lagrange lige om lidt. Sådan her, så det er minus 0,1x plus 10. Og så kan vi godt se her, at der får vi direkte x lige med 100. Den er meget, meget nem at partiel differentiere den her, fordi at vi finder bare de stationære punkter, og der er ikke, vi skal ikke engang ud og løse to linjer med to ubekendte, for der går ikke noget x og y'er ind, der er samlet her. Så vi differentierer den bare med hensyn til sådan her. Og hvad får vi så? Så får vi, at vi skal lige sige, hvad giver det? Det giver 8 delt med 0,04, kan jeg regne det ud i hovedet. Det tør jeg ikke, men jeg kan næsten se, at det giver garanteret 200. Så det er nok. Men jeg skal lige regne ud i Excel. Bare for en god ordens skyld, så giver 8 delt med 0,04, og det er også rigtigt nok, det var 200. Så det passer lige præcis her. Vi kan se her, jeg partielt differentieret her bare, og så finder jeg bare y er lige med 200. Og det er simpelthen mit stationære punkt, vi har her. Nok om det. Lad os prøve at se, hvad vi nu har. Altså, så får vi at vide her, og hvad der sådan er meget illustrativt i opgaven. Så skal vi lige igen her se på, hvad så? Sammen med betingelsen på x og y er virksomheden i sommerhalvåret underlagt betingelsen 2x plus y er mindre end 500. Så gør rede for, at det størst mulige samlede dækningsbidrag i sommerhalvåret opnås ved en produktion og salg af 100.000 styks af de der CCIR og 200.000 styks. Der skal vi så lige passe på her. Der er en daglig afsætning i 10.000. Altså en nem måde at gøre det på, og det kan vi allerede se, for vi har egentlig bare løst opgaven her, fordi vi kan lige prøve at sige 2x. Så vi skal altså putte en restriktion ind, der hedder på den her. Og det er selvfølgelig fordi, så vi har altså en niveaukurve, som hedder, jeg tester lige ind her, så vi kan se. Vi har altså en niveaukurve her, så vi skal gøre det sådan her. Det hedder minus 0,5 x i anden. Minus 0,02 y i anden plus 10x plus 8y. Og den skal underkastes, altså vi har den betingelse, den restriktion i opgaven, at 2x plus y skal være mindre end 500. Lige med 500. Og det kan vi jo lige prøve og det kan vi prøve at samle ind her. Vi kan næsten se, at vi allerede har løst opgave B der. Kan I se det? Fordi at jeg lige var hurtig der lige at snuppe den også. Hvis jeg lige går tilbage i GeoGebra, så kan vi prøve at tage den her 2x plus 5y ind. Så det gør jeg lige. Det er mindre end 500. Sådan der. Og det vi kan se her, det er,
at hvis vi taster den restriktion ind, nu skal vi lige læse opgaven igen. At det skulle give 100x og CE2R er den anden. Okay. Så det ligger jo udenfor. Har jeg testet forkert ind? Ja, det har jeg. Det var ikke 2x plus 5y. Det var det, jeg lige blev lidt i tvivl om. Sorry. Jeg kan se, at det skulle bare stå y her, for jeg kunne godt se, at det ligger ud. Så, nu er der, vi bedre se det. Se, her er det ikke særlig svært at se grafisk her, hvad optimum er. Jeg har simpelthen jeg skrev 5y deroppe. Det var også dumt. Der kan I se her, at det her optimale punkt, der ligger her, det ligger jo inden i, hvad hedder det? Altså, det absolut bedste, det, vil, det der, det er stjernecentrum. Så prøv at tænke på det som stjernen, ikke også, ikke? Og det er tyngdekraften. Vi vil gerne se tæt på den tyngdekraft som overhovedet muligt. Langs den her kanal her, der tjener vi ikke, hvad hedder det? Det var vist bare, var det ikke bare 300, vi havde der, eller et eller andet, hvad vi nu havde. Hvis, så det der afgørende der, at det der punkt der, der ligger der, det stationære punkt ligger indenfor. Og derfor er opgaven her meget simpel. Vi kan sådan rent visuelt kan vi se her, hvilket er fint, at det punkt ligger indenfor. Så det stationære punkt ligger indenfor rammerne her. Så det var præcis det, vi lige løste lige før faktisk. Med vores partiel differentiering der, så har vi sådan set egentlig gjort rede for, at det der, det er løsningen. Fordi vi kan se her, at det der stationære punkt ikke er underkastet restriktioner, jamen så er det her løsningen på opgaven. Så det er sådan set egentlig meget simpelt, når man kender redskabet partiel differentiering. Se, hvis vi, det vil sige, det var opgave 2. Nu hedder det en, der hedder 2x plus y er mindre end, jeg skrev, det var derfor, jeg blev forvirret mig selv, jeg skrev forkert op på min. Den hedder 2x plus y er mindre end lige 335. Og så skal vi gøre rede for, at den sande løsning nu bare hedder 80.000 og 175.000. Altså, altså det bliver så 800 i vores, fordi det er, undskyld, 80 i vores, og så 175, som, fordi det hele er i tusinder. Og der kan vi se, ikke også, ikke? Altså, så det han påstår der, det er altså, at restriktionen, den må være lidt ude der. Så vi kan lige prøve at ændre restriktionen her. Nu hedder den 2x, den hed, fik jeg skrevet rigtigt op, 2x plus y er mindre end 335, så jeg skal lige ændre den her op til 335. Så vi har, nu har vi pludselig et problem, fordi den ligger udenfor. Så nu skal vi prøve at se, om vi kan forandre vores niveaukurve her. Ikke til 800, hvad så? Det kan vi sgu nok ikke komme op på 800.000 kroner i profit her. Vi kan også komme op på, hvad skal vi sige, 500.000 her. Så blev den noget større. Nå ja, så blev den noget større, så vi kan nok få en lidt højere profit end de der 800. Det var meget, der var dumt. 1100, skal jeg prøve det? Ja, det er jo lidt bedre, ikke også? Ikke? 1100, måske 1300, skal vi prøve det? Ah, det var lidt voldsomt nok. Kan I se, at min niveaukurve heroppe, fordi den her, den er langs 1200. Så hvad er min optimum helt nøjagtigt her? Det er så det. Og det er så her, vi kan bruge vores Lagrange-funktion til at sætte det op. Så det vil vi straks lige gøre. Så det vi gør, det er, at vi simpelthen løser den sidste opgave her. Vi opskriver en Lagrange-funktion, og Lagrange-funktionen, den her, så er minus 0,05x i anden. Minus 0,02y i anden, plus 10x, plus 8y. Og så skal vi have vores lambda-funktion her. Sådan her. Og så er det, vi skriver, hvad hedder det, så skriver vi 2x plus y. Og det skal så være minus vores 335 på den der måde der. Så her har vi vores lambda, og nu kan vi så begynde at finde her det stationære punkt. Vi skal nu finde DL, er, hvor vi skal finde med hensyn til x, så det giver minus 0,1x plus 10 plus, og her har vi 2x, så det giver 2 lambda, og det skal være lige med 0. Så har vi en hvad hedder det, hvor vi skal med hensyn til y, så det er minus 0,04y plus 8 plus, hvad har vi så? Vi har lambda y, det giver bare lambda, er lige med 0, partiel differentieret. Og til sidst, Lagrange-funktionen med hensyn til lambda, det giver bare
2x plus y minus 335 skal lige med 0. Den der gang den der, den der gang den der, den der gang den der, vi differentierer med hensyn til lambda, ja, så får vi bare de der konstanter der foran. Yes. Så det giver et ligningssystem. Tre løs, der har vi sådan set bare tre ligninger med tre ubekendte. Sådan. Så det skal vi have løst. Det er vores opgave, og det løser vi bare i GeoGebra. Så det gør vi nu. Vi går ind i GeoGebra, og vi skal have løst tre linjer med tre ubekendte. Jeg starter derfor med en sådan en Tuborg parentes her. På min tastatur er det over 7-tallet. Den sidder alt GR7. Jeg taster ind, der hedder minus 0.1x plus 10 plus 2. Og så bruger jeg z her, i stedet for så det ikke skal til at bruge lambda. Er lige med 0, komma, minus 0.04 plus 8 plus z er lige med 0, komma, det var linje 2, 2x plus y minus 335 er lige med 0, og så skulle vi bare kunne trykke herop på at beregne numerisk, hvis vi er lidt heldige. Det vil den ikke. Nå, den er gået helt kold. Så må vi prøve at lige, sorry, vi må lige prøve at lukke den ned, og nu gider jeg ikke starte videoen helt forfra her. Sådan her, så jeg må lige prøve at gøre det igen. Det er desværre det, der sker ved de her komplicerede ting. Jeg prøver lige at gøre den igen, og jeg var helt ret sikker på, at jeg gjorde det rigtigt. Sådan her. Og så prøver vi igen. Minus 0.1x plus 10 plus 2z er lige med 0. Vi skal selvfølgelig lige have sat de der tuberparenteser på. Sådan, kommer. Minus 0.04 y plus 8 plus z er lige med 0, komma. Og jeg håber, at jeg har gjort det rigtigt. 2x plus y minus 335 er lige med 0. Og så skulle vi gerne lige kunne sætte en tuber til sidst der, sådan der. Og så burde vi kunne beregne numerisk, og der var den. Her har vi 80 og 175, som vi altså havde i vores problemstilling her. Og der kan vi også se, at hvis vi nu prøver lige at taste restriktionen igen, plus y, og den skulle være i det her tilfælde, så er jeg nødt til lige at taste hele ind igen her, så får vi jo sådan ligesom lært det, kan man sige. Så det prøver vi lige at gøre. Det skal vi skal lige skrive det her ned, sådan der. Og jeg skriver her, 2x plus y skulle være mindre end eller lige med 335. Sådan der. Og vi skal lige scrolle lidt ud. Sådan her eller sted. Så vi er lidt heldige. Sådan der. Og der kan vi se. Yes, og der kan vi så ret let se her, at et punkt, der hedder 80,175, det skulle altså meget gerne ligge lige præcis der. Og det betyder jo så, at ellipsen må jo så ramme lige der, det kan vi jo så også igen her lige hurtigt tjekke, at den gør det. For hvis vi lige tester ellipsen ind her, den hedder altså, vi havde en ellipse, der hed minus 0.5x, det er vores dækningsbidragsfunktion. Minus 0.02 y i anden, plus 10x plus 8y, sådan her. Og er lige med, hvad skal vi sige, hvad fandt vi på, 800, sådan her. Ja, så kan vi se, at det er, den ligger ellipsen her, har ikke... Vi er lidt kommet lige, så vi skal lige se, hvad vi har gjort forkert her. 0,9
05 skulle den hedde her. Så passer det nok bedre. Sådan der. Og der kan vi se, ikke også, ikke? Så vi har altså den her ellipse her. Så det der spørgsmål er, hvad som den ellipse, altså vi fandt før, ikke også, ikke? Som havde centrum ved 100,200 her, der lå her udenfor her. Nu er så spørgsmålet, ikke også, ikke? Altså hvad er det præcis for en ellipse, der ligger her? Det kan vi selvfølgelig let regne ud, fordi vi kan bare putte punkterne her ind på pladsen her. Så det kan vi jo lige prøve at gøre. Så det vil altså sige, at det jeg gør her, det er, at jeg nu har bevist, at den sande løsning med Lagrange, den ligger på hedder på 80 og 175, så jeg ligesom har løst opgaven her. Så det jeg bare skal gøre her, det er altså, at vi skal prøve at sætte vores, hvad hedder det, vi skal have sat vores punkt. Vi skal simpelthen have sat punkt ind. 80,175, det skal vi simpelthen have sat ind i vores den her fætter hernede, som vi har her. Så det kan vi jo bare gøre. Så kan vi jo så hurtigt lige regne ud, så lad os bare gøre det i Excel. Ikke? Også, jeg kan lige prøve at tage den ned her, så kan jeg lige, vi kan skrive op, så giver minus 0,0. Det giver 0,05 gange 80 i anden minus 0,02 gange 175 i anden plus 10 gange 80 plus 8 gange 175. Så det skulle jo gerne give vores dækningsbidrag. Så jeg har bare plasket de her ting ind her. Det gør jeg. Så det kan vi lige. Jeg foretrækker lige at gøre det i Excel, for lige at være helt sikker. Så minus 0,05 gange 80 gange 80. Det var den første led. Det giver minus 320. Næste led. Det hedder minus 0,02 gange 175 gange 175. Det skulle stå n minus 612. Så har vi 10 gange 80. Det er, så vidt jeg kan se, 800. Sådan plus 800. Og så er det 8 gange 175. Det kan vi lige hurtigt regne ud. Det er 1400. Og når vi lægger dem alle sammen sammen, det var det, vi skulle, så kan vi lige hurtigt lige lave en lille sum herop. 1267,5. Og det lyder jo ikke helt fjollet. Lad os gå tilbage i GeoGebra og se efter, om det nu kan passe, hvis jeg har en ellipse her, og den lige skal være med 1267,5. Og der kan vi se her, at det var sgu nok regne rigtigt ud, var, fordi at vi kan se, at det lige præcis er den ellipse her, vi havde jo her vores. Der var ikke noget problem, hvis vi har den. Vi kunne bare lade at finde det stationære punkt, der ligger herude. Men nu kan vi se her, at ellipsen lige smyger sig op af vores restriktion her. Så den tangerer, så vi kan simpelthen ikke gøre det bedre. Vi husker, jo større ellipsen bliver, jo, hvad hedder det, jo færre penge tjener jeg. Og jo mindre den bliver, jo flere penge tjener jeg. Så jeg tjener flere i penge i punkt B, men A. Men jeg kan bare ikke komme ind i punkt B. Det er det der pointen. Så det er derfor, det er lige præcis den, der tangerer, der er, hvad hedder det, løsningen. Så det tror jeg, det var det, vi kunne gøre, klemme ud af den. Bestemt også det størst mulige dækningsbidrag, det er det, vi lige har gjort. Det var 1267,5. Så jeg tror ikke, den kan gøres meget bedre end det. Ja, tak for det.